Heike er blevet positivt overrasket på malerejsen. Hun er kursist på maleskolen for kreative akrylmaler og har kastet sig over morgengry. Hun havde aldrig arbejdet med spartel før hun kastede sig ud i det her, og hun er virkelig blevet betaget af det. For det første er hun overrasket over, at det abstrakte falder i hendes smag, da hun slet ikke forestillede sig, og hun er rigtig glad for, at hun gav det et forsøg. Det samme gælder med hensyn til at bruge spartel. Det er helt sikkert ikke sidste gang, fortæller hun, at hun kaster sig over det her. Og det håber jeg heller ikke, Heike, fordi jeg er blevet sindssygt flotte. Hvis du er interesseret i Heikes malerier, så er det to af mange malerier, der er på siden for kursisterne sælger på kreativ akrylmaling. Så jeg håber, du vil tjekke ind forbi. Del endelig den her video, hvis du kender Heike, og hjælp hende med at komme ud i verden med hendes malerier. Tusind tak, fordi du så med her. Du kan se mere om maleskole, nyhedsbrev og komme med på den kreative bølge på kreativakrylmaling.dk. Tak for din tid.